Hvad? Vi var bunden. Oh shit. Det er godt. Den her. What? Hey, nu er jeg også gerne faktisk snart. Ja, Du, det er Hvad min gør? Det er min tur. Er det din tur? Den giver dig Er det din tur? 6. Nej, 4. Nå, men seks. han har 6 plus. Hvad? Han har 6 plus i ham. Og jeg er level 3. What? Nå. Okay, hvad så? Hvad er der nogen, der ringer? Er det Hjort Pastur, eller hvad? Altså, han kan ikke slås. Gabriel kan ikke Hvad gør slås. han? Men Jeg kan de slås to med kan godt ben. slås. Ja, okay, jeg bruger den her. Jeg bruger den her. På den her. Så den er kun én. Ja. Og så skal jeg bare slå over 2. Eller hvad? Ja. Det er jeg ikke engang god for det der. Jeg får bonus 7. Ja, og jeg bruger ikke den der. Okay, bonus 7 det er 10. Og jeg skal bare have over 7. Ja. Okay. 2 treasures eller hvad? Nej. 3. Ja. Okay. Og jeg bruger den her også. Så er jeg mere bonus. Det er headgear. Og jeg level også. Nu er jeg også level 3, hva'? Ja. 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 Så vil jeg sige noget.